Hej alle sammen og velkommen til den her video. Det er Ossiboy Brick her, og i dag, guys, skal vi simpelthen tjekke en af de lidt større Lego Star Wars sæt ud. I dag, guys, skal vi simpelthen tjekke sæt nummer 75314 ud. The Bad Batch Attack Shuttle. I det her sæt får man simpelthen 5 minifigurer med, så får man simpelthen 969 klodser med, og så koster det her sæt simpelthen 899 kroner inde på Legos hjemmeside. Lad os egentlig bare komme i gang med at tjekke det her sæt ud. Så det første, vi simpelthen starter med at tjekke ud, guys, er selve brugsanvisningen. Jeg kunne desværre ikke vise jer selve boksen, fordi den kan desværre ikke være i min lysboks. Så ja, det må I simpelthen lige leve med, men i hvert fald kan I sådan på en måde se noget af boksartet her, fordi brugsanvisningen har selvfølgelig boksartet her foran. Så ja, I kan i hvert fald se sådan det, der sådan normalt er foran her på boksen, så der står i hvert fald Lego Star Wars, og så har vi Wrecker, Hunter og Tech her i siden med sådan noget rødt, så det er rimelig cool. Så ja, overhovedet synes jeg, boksartet er rimelig fedt, også her med skibet, der flyver over den her sandplanet. Jeg ved ikke helt, hvad det der, hvad den her sandbaggrund, hvad for en planet det sådan skal forestille, men i hvert fald ja, har de simpelthen valgt at putte det på bokserne. Og ja, ellers er brugsanvisningen bare en standard brugsanvisning. Man får simpelthen 7 poser med i det her sæt. I den første pose bygger man speederen, i anden pose bygger man noget af cockpittet, tredje bygger man noget mere af cockpittet og sådan noget om bagved, fjerde bygger man den ene vinge, femte pose bygger man den anden vinge, sjette bygger man sådan noget ekstra haløjse, og på 7 bygger man den her finde vinge ting, der er i midten. Og der er simpelthen noget reklame her for nogle af de andre Star Wars sets. Vi har 501st Battle Pack, Anakin Skywalker Starfighter og sådan lidt, og selve Bad Bad Shuttle. Og så har vi også her alle de forskellige minifigurer, man får med i de forskellige sets. Så jeg tror, det var det for selve brugsanvisningen. Så lad os tjekke selve sættet ud nu. Så vi starter simpelthen med at tjekke de to speeder ud, og så bagefter tjekker vi selve shuttle ud. Så i det her sæt får man simpelthen sådan her en grøn speeder, og så får man sådan her en sort speeder. Så jeg tænker, at vi starter med at kigge på den grønne. Så den grønne speeder har det her virkelig, virkelig cool color scheme i den her limegrønne farve. Og det kan jeg virkelig, virkelig godt lide. Der kan sidde en minifigur på speederen, og så er der simpelthen en klip om bagpå, hvor man kan sætte en gun. Så har vi også en styrepind her, som ens minifigur kan holde fast i. Og så har vi sådan her nogle guns ude på siden eller sådan noget. Og ja, speederen er selvfølgelig ens på begge sider. Så har vi et klistermærke op med sådan her noget hvidt haløjse. Og ja, her ude på spidsen har vi også endnu en af sådan her nogle klistermærker med sådan her noget hvidt. Og sådan her ser speederen ud nede under. Så ja, jeg kan virkelig godt lide den her grønne speeder. Og det er nok mine yndlingsspeeder i det her sæt. Jeg kan i hvert fald meget bedre lide den i forhold til den her sorte speeder, man også får med i selve sættet. Så den sorte speeders design er sådan her et design, som er helt det samme design som The 501st Speeder, som de brugte i det her 501st Legion set. Så det synes jeg er en lille smule mærkeligt, hvis jeg selv skulle sige det, eller sådan lidt dårligt af Lego, at de ikke har valgt at lave et andet design, men de valgte simpelthen at tage det design, de allerede havde, og det er vel okay, hvis jeg selv skulle sige det. Den eneste forskel, der selvfølgelig er, at den her speeder bruger det her sorte kolde, scheme, hvor at The 501st Speeder brugte det her blå color scheme. Så ja, der er en lille smule forskel. Så ja, vi har simpelthen nogle stud shooters her ude i spidsen. Så har vi et lille sort klistermærke her. Og ja, den her speeder bruger nogle virkelig, virkelig fede building techniques. Vi har også nogle styrepinde her. Og så er der simpelthen plads til en minifigur. Så har vi også sådan nogle sidedimser her, hvor man kan sætte nogle guns. Der er simpelthen to clips. Og ja, der er også nogle klistermærker her. Og jeg synes faktisk, at den her speeder er rimelig cool. Sådan her ser den ud nedunder, og ja, overhovedet synes jeg, det er en okay speeder, men jeg kan bedst lide den her grønne lime farve speeder, så ja, det er simpelthen min yndlings ud af de to speeder i sættet. Så her har vi selve The Bad Batch
Shuttle. Et virkelig, virkelig cool fly i min mening. Så ved Bad Bad Shuttle er et virkelig, virkelig detaljeret build, hvis jeg selv skulle sige det. Jeg kan virkelig godt lide den her blå farve, som de bruger i det her sæt. Den her blågrå farve, den synes jeg bare er virkelig, virkelig fed. Og ja, overall er The Bad Bad Shuttle bare virkelig, virkelig detaljeret, hvis jeg selv skulle sige det, på alle sider næsten, eller sådan overalt. Hvis vi lige snurrer den rundt her, kan I se alle de forskellige detaljer. Og ja, jeg kan virkelig godt lide det her Bad Bad Shuttle. Der er plads til 4 minifigurer inde i shuttle, så der er ikke plads til dem alle, men der er plads til 4, og det er også virkelig, virkelig cool. Og ja, man kan også åbne hele flyet, og ja, det er bare sindssygt. Det er i hvert fald et virkelig cool skib, og nu tænker jeg lige, at vi zoomer lidt mere ind, så vi kan tjekke alle detaljerne ud lidt mere tæt på. Så jeg tænker, det første vi starter med at kigge på, er selve cockpittet. Så selve cockpittet er virkelig, virkelig detaljeret. Selve cockpittet bruger den her blågrå farve blandet med en mørkegrå farve, så det er rigtig, rigtig cool, hvis jeg selv skulle sige det. Der er sådan her et piece her med et print på, og man kan selvfølgelig åbne her, og så er der et cockpit herinde, hvor der simpelthen kan sidde 2 minifigurer. Jeg skal nok vise jer det lidt bedre om lige om lidt. Jeg synes det er lidt mærkeligt, at det her piece sådan kan vippe op på den her måde, og det er også lidt mærkeligt, at der ikke er sådan noget her nede under pisset. Det er nok det eneste, jeg ikke så godt kan lide ved cockpittet, men det er ikke sådan noget, der gør, at sættet ligefrem er dårligt, hvis jeg selv skulle sige det. Det er bare en lille ting, jeg gerne lige gad at sige til jer, og det er også lidt irriterende, der er en lille gap her, så ja, det er en lille smule irriterende, men det gør ikke så meget. Inden i selve cockpittet er der simpelthen plads til 2 minifigurer, som I kan se her. Vi har den her sande gule farve, og så har vi et print her til sådan her en konsol. Jeg synes, det er en lille smule mærkeligt, der er de her gule klodser herinde. Det kan jeg ikke så godt lide, men igen, det er ikke verdens undergang. Det er en så lille ting, så det er ikke sådan noget, man opdager så tit. Så har vi selvfølgelig også selve vingerne. De er virkelig, virkelig detaljerede, hvis jeg selv skulle sige det. De var rimelig svære at bygge, men de er stadig virkelig, virkelig detaljerede og virkelig, virkelig cool, hvis jeg selv skulle sige det. Det er også lidt, det er også lige fedt, at der også er sådan her et lille lys her på vingerne, og selvfølgelig er den anden vinge helt ens. De ser til gengæld ikke så pæne ud for den her side af, men altså det er sådan noget, man ikke opdager så tit, hvis jeg selv skulle sige det. Nu har jeg leget en lille smule med sættet, og jeg har faktisk ikke opdaget det særligt tit, hvis jeg selv skulle sige det. Og hvis Lego skulle gøre sig, det er ikke så grimt ud her, så skulle de have proppet en masse flere klodser ind i sættet, og det vil også gøre, at sættet vil have været meget dyrere. Så jeg synes faktisk, at det er okay. Og selvfølgelig, hvis man klapper vingerne ned, som jeg vil gøre om lidt, så opdager man det ikke særlig meget. Og nu tænker jeg faktisk lige, at jeg klapper vingerne ned, så I kan se, hvordan man kan sådan pose dem. Så det gør jeg lige hurtigt. Så man kan simpelthen tage skibet her og klappe vingerne sådan hele vejen ned her, som I kan se, og jeg tror virkelig ikke, jeg kan vise det på kamera, men man kan i hvert fald klappe dem sådan helt op hertil. Det kan man selvfølgelig også med den anden. Og ja, så kan man simpelthen også klappe dem sådan helt herned, som I kan se. Og jeg kan også lige gøre det i den anden side. Så helt herned, så det simpelthen ser sådan her ud. Nu ved jeg godt, at jeg ikke gjorde det særlig godt, og ja, det må I lige leve med det, men det er virkelig svært med et kamera i hånden. Men i hvert fald kan man sådan klappe op og ned med vingerne. Og ja, sorry, at jeg ikke lige kunne vise det bedre. Det var virkelig, virkelig, det er virkelig, virkelig tungt at holde det her skib med en hånd, imens man også skal prøve at optage det, så det må I simpelthen leve med, men i hvert fald kan I, så I det selvfølgelig også sådan på brugsanvisning der, da vingerne var klappet ned, så man kan simpelthen klappe dem sådan helt ned og så også helt op. Så har vi simpelthen også en masse panser her, der ser virkelig, virkelig cool ud, hvis jeg selv skulle sige det. Det har igen den her blågrå farve blandet med noget mørkegråt grå farve, så og det er virkelig, virkelig smooth, hvis jeg selv skulle sige det. Og igen, det ser ens ud her om på den anden side. Så har vi også nogle virkelig, virkelig cool kanoner her, der bruger de her runde pieces. Vi har også nogle lygter her, der ser virkelig, virkelig fed ud. Igen, det er ens på den her side. Så har vi simpelthen også den her kæmpe finde her i midten, der er virkelig, virkelig cool, hvis jeg selv skulle sige det. Den minder meget om vingerne på den måde, den blev bygget, så ja, den var også rimelig besværlig at bygge, og ja, den ser heller ikke så pæn ud her på den ene side, men igen, man opdager det ikke så tit, hvis jeg selv skulle sige det. Så kan vi også lige kigge her om bag ved skibet. Vi har simpelthen nogle mitorer af en art, nogle klistermærker her, også en lille mitor her, og så sådan her nogle guns ting på en måde, hvis man kan sige det på den måde, der sidder om bagved.
Så jeg tænkte også lige, at jeg skulle vise jer, hvordan skibet så ud indvendigt. Så man kan simpelthen åbne ved at tage fat i den her finne, så man kan simpelthen åbne sådan her helt. Så det er virkelig, virkelig cool. Så og sådan her ser flyet simpelthen ud indvendigt. Der er simpelthen plads til to minifigurer her. Jeg har prøvet at proppe to af minifigurerne derned, men det er virkelig, virkelig svært, hvis jeg selv skulle sige det. Vi har også nogle klistermærker her. Det der skal ligne sådan en separat Artist cruiser og sådan her en Republic cruiser, og så ved jeg ikke helt, hvad det her skal ligne, men i hvert fald ved jeg ikke helt, hvorfor de her klistermærker er der. Jeg synes ikke, de behøver at være der. Vi har simpelthen også sådan her et lille skab af en art, som man kan åbne, og man kan simpelthen lægge to guns hernede eller sådan noget, måske også flere, jeg ved det ikke helt, men det er i hvert fald også rimelig fedt. Men i hvert fald synes jeg, at det var virkelig svært at få to af medlemmerne ind her. Man kan sikkert godt, men jeg kunne ikke rigtig få det til at lade sig gøre, så jeg har ikke lige tænkt mig at vise det i den her video, men i hvert fald er det rimelig fedt her indvendigt, hvis jeg selv skulle sige det. Det er ikke sådan noget helt vildt, men det er i hvert fald fedt, at der er noget her indvendigt i selve skibet. Og ja, hvis der er nogen, der er interesseret i, hvordan The Bad Bad Shuttle ser ud nedenunder, så ser det simpelthen sådan her ud. Og ja, det er rimelig basic. Jeg er lidt ligeglad, hvordan det ser ud her nedenunder, fordi ja, det er en lille smule lige meget, fordi skibet kommer tit til at stå sådan her. I hvert fald, jeg kommer aldrig til at kigge særlig tit hernede under. Og ja, så har vi også nogle spring-loaded shooters, som I kan se hernede, som simpelthen kan skyde af. Og ja, jeg kommer heller aldrig til at bruge dem, men det er der i hvert fald også, hvis nogen er interesseret i det. Så ja, jeg tror egentlig, det var det, jeg havde at sige om selve shuttle. Jeg tror egentlig bare, det er blevet tid til at tjekke minifigurerne ud, man får med i det her sæt. Så nu er det simpelthen blevet tid til at tjekke minifigurerne ud, som jeg sagde lige før. Og den første minifigur, vi simpelthen tjekker ud, er simpelthen lederen af The Bad Batch, Hunter. Så Hunter er en virkelig, virkelig fed minifigur, hvis jeg selv skulle lige sige det. Han ligner virkelig, virkelig meget Hunter fra selve showet. Og ja, jeg synes bare, at den her minifigur er virkelig, virkelig fed. Hans Phase 2 klonhjelm er også virkelig, virkelig fed med de her prints. Som accessory har han simpelthen to af de her knive. Han har også noget printing om bag på ryggen. Så har han også et ansigt under sin hjelm. Her har han simpelthen et ansigt, hvor han ser sur ud. Og så får man også et ansigt med til ham, hvor han ser sådan rimelig normal ud i hans ansigt. Og ja, overall synes jeg, det her ansigt er virkelig, virkelig fedt, hvis jeg selv skulle sige det. Åbenbart gider mit kamera ikke lige at fokusere, så det må I simpelthen leve med, men i hvert fald ser hans ansigt sådan her ud. Man får simpelthen også et hairpiece med til ham, som er det her rimelig standarde sorte hairpiece, som Lego også før har brugt til Kylo Ren og nogle andre karakterer. Så ja, det er rimelig basic, men det er også fedt, at man får et hairpiece med til ham. Nu er det blevet tid til at tjekke Echo ud. Han har også nogle virkelig, virkelig fede prints. Echo har faktisk også armprinting. Som accessory har han simpelthen sådan her en standard lille blaster. Noget jeg ikke så godt kan lide ved den her Echo er, at de ikke gav ham sådan her en speciel robotarm. Fordi han har faktisk sådan her en speciel robotarm, han kan bruge til at hacke sig ind i alle mulige systemer. Og ja, de har bare givet ham en klassisk hånd, så det er en lille smule ærgerligt, men det er der ikke rigtig noget at gøre ved, og det er heller ikke verdens undergang. Han har en virkelig, virkelig cool hjelm, ligesom Hunter havde, og så har han også et virkelig fedt ansigt under hjelmen, og ja, det her ansigt ligner virkelig, virkelig godt Echo ham selv fra selve showet. Og ja, han har ikke et andet ansigt, men han har noget printing her om bag på sit hoved, og det er også virkelig fedt at se. Nu er det blevet tid til at tjekke Tech ud. The Bad Batch tekniker. Og ja, Tech er også en virkelig, virkelig fed minifigur. Han er meget anderledes og unik i forhold til de andre medlemmer. Og ja, det er han simpelthen også i showet, men nu skal vi ikke lige tale om showet. Men i hvert fald kan jeg virkelig godt lide den her minifigur. Han bruger den her lysegrå farve. Som accessories har han to af sådan her nogle blasters. Hans hjelm er også et helt nyt mold, Lego har lavet. Den er virkelig, virkelig cool, og det ligner virkelig godt Tech-hjelm. Nede under hjelmen har han simpelthen et ansigt med nogle briller, og det er også et virkelig, virkelig cool ansigt. Og så har han også et andet ansigt, hvor han ikke har brillerne på. Han har simpelthen også en taske heromme bagpå, som bruger et print, og nede under tasken ser han sådan her ud. Ja, sådan her ser han simpelthen ud, og ja, han har simpelthen noget printing, som I kan se, som også er rimelig fedt. Nu er vi nået til at tjekke Wrecker ud. Også en sindssygt, sindssygt fed minifigur. Han bruger simpelthen sådan her en Iron Man hjelm som hjelm i stedet for sådan her en helt standard face
to hjelm, og det synes jeg er helt okay, hvis jeg selv skulle sige det. Det gør ikke så meget, og ja, jeg synes faktisk, det er godt, de bruger den her Iron Man hjelm, fordi så ligner det lidt mere Wreckers hjelm. Men i hvert fald er printing virkelig, virkelig cool på hans hjelm, hvis jeg selv skulle sige det. Så har han simpelthen sådan her et armor piece på, som skal gøre, at han ser sådan lidt mere buff ud. Og ja, jeg synes, det er godt, at Lego har valgt at give ham det her armor piece på. I hvert fald er der noget fedt printing på selve pieceet, og vi har sådan her et skelet her på siden her ved skulderen, og om bagpå er der også nogle studs, hvor man kan sætte nogle ting. Jeg gider ikke lige at tage hans rustning af og vise hans prints nedunder, fordi det er faktisk bare de samme prints, som Hunter han simpelthen bruger i sættet. Det synes jeg ikke gør så meget, men altså, jeg orker bare ikke lige rigtigt at vise jer det så. Som accessory har han simpelthen sådan her en blaster. Og ja, overall er Wrecker en virkelig fed figur. Jeg glemte faktisk lige at vise her hans ansigt, så sådan her ser hans ansigt simpelthen ud, som I kan se. Og det er også et virkelig, virkelig fedt ansigt, og han har ikke noget ansigt om bagpå. Nu er vi simpelthen nået til Crosshair. Og ja, Crosshair har simpelthen her sit Imperie outfit på, i stedet for sit standarde Bad Batch outfit på. Jeg synes, det er en lille smule ærgerligt, at man ikke fik ham med sit standarde outfit, men det er okay, hvis jeg selv skulle sige det. Der er heller ikke så meget at gøre ved det. Men i hvert fald er han en rimelig cool minifigur, hvis jeg selv skulle sige det. Han bruger den her Phase 2 klonhjelm igen. Jeg kan virkelig, virkelig godt lide det her grønne, der er på hans briller. Altså sådan glasset her på hans briller, det kan jeg virkelig godt lide er grøn, hvis jeg selv skulle sige det. Og hans printing er også rimelig god. Og ja, som accessory har han simpelthen en sniper. Og ja, han har simpelthen også et ansigt nedunder. Man får faktisk ikke et hairpiece med til ham. Så ja, det er lidt mærkeligt. Man får faktisk et hairpiece med til Tech. Jeg glemte simpelthen bare lige at vise jer det, så jeg kan faktisk godt lige hurtigt vise jer det nu. Så sådan her ser Tech simpelthen ud med sit hairpiece på. Så ja, det får man simpelthen. Men åbenbart får man ikke et hairpiece med til Crosshair. Og det synes jeg er en lille smule underligt. Han har ikke et ansigt her om bagpå, men han har noget rimelig cool printing. Så man får simpelthen også en Gong Droid med i det her sæt. Og jeg tæller ikke rigtig den her Gong Droid med som en minifigur, men jeg tænkte, hvorfor ikke stadig lige vise selve det her bøvl til den her Gong Droid, nu når vi alligevel taler om alle de her minifigurer og karakterer. Så sådan her ser Gong Droiden simpelthen ud. En virkelig, virkelig sjov lille figur. Man kan simpelthen bevæge benene, og ja, overall synes jeg, at den her Gong Droid er en virkelig sjov figur at få med i det her sæt. Så nu vil jeg simpelthen lige hurtigt snakke om valuen. Så valuen er rigtig, rigtig god i det her sæt. Det her sæt koster 900 kroner. Man får både et virkelig, virkelig cool shuttle med, og to virkelig, virkelig fede speedere med, og minifigur selection fejler heller ikke noget. Og jeg vil også sige, at Peaceful Part Ways You er også rimelig okay. Overall er virkelig tilfreds med det her sæt, og jeg kan virkelig godt anbefale det, hvis du er en stor Star Wars for Bad Batch fan, eller bare en Star Wars fan. Så ja, jeg tror det er det, jeg har at sige om valuen. Og så vil jeg egentlig også bare sige, tak fordi I så med. Jeg håber virkelig, I kunne lide den her video. Jeg synes i hvert fald, den her video var rigtig, rigtig sjov at lave. Undskyld, hvis jeg havde lidt svært ved at vise det her med vingerne. Hvis I meget gerne vil se, hvordan det ser ud, så hop ind og se en anden YouTuber, der måske viser det lidt bedre. Jeg havde bare lidt svært ved at vise det, fordi skibet var rigtig, rigtig tungt at holde med en hånd. Og det er også virkelig svært, når man også skal holde et kamera. Så det må I lige leve med. Så undskyld, hvis videoen blev en lille smule skuffet. Det må I simpelthen leve med, men jeg synes stadig, at den var rigtig, rigtig sjov at lave. Og husk selvfølgelig at smør den like-knap og subscribe til min kanal, hvis I ikke allerede er subscribet. Og så vil jeg egentlig bare sige, håber vi ses i næste video, guys. Bye, bye.